Hej, velkommen til denne video. I dag så var Anders, vi skal lave en byvlog, eller en vlog, hvor vi går rundt i byen, og bare viser lidt af byen, vi står lidt her. Så ja. Vi går over til Børnehaven. Og på vores kanal. Hvad synes du om vores kanal, Arne? Jeg synes, det er arvigt. Ja. Vi kommer nok også til at lave mange videoer i dag. Omkring de der 3-4 stykker. Vi skal også lave hardcore og sådan noget. Så det bliver sket. Så er det der ældreboligerne. Jo, det er ældreboligerne. Så er der også nogle ældreboliger der. Så er der også nogle ældreboliger derovre. Og Børnehaven der ligger lidt hernede af. Ja. Så det er fedt. Det kan godt være, at bilen er lidt høj her, men det må I leve med. Vi har desværre ikke GoPro eller noget, så det er vist lidt stort, men vi vil være dejligt, hvis I lige subscribe og like, og ja, det går jeg dejligt. Vi har desværre ikke lige subscribe, men vi har også lige startet i går, så det er lige noget. Så gør vi måske Børnehaven åbne, så går vi på Boldmarken. Så kan I bare se lidt der, så kan det godt være, med Anders måske, at vi kan cykler, måske mens vi filmer et eller andet sted hen. Det kan måske. Vi kan nok også lave foodcraft, hvis vi kan nå det. Så der kommer til at komme måske en video, måske 2 eller 3 og for 2 i 2 måneder, og 2 på måske 1 måned, eller 3 videoer på 2 uger, og 2 videoer på 1 uge. Så, eller 2 på 2 uger, og 2 på 1 uge. Ja. Så er det en rigtig stor lejlighed. Ja. Og så er det huse der. Så går vi lige ud på Boldmarken. Det er nok lidt irriterende for jer, at de her videoer ikke er redigeret, men sådan er det. Men det er fint nok jo. Men vi er ikke så gode til sådan noget. Men det er lidt for meget. Prøv at se, jeg så om det er sådan nogle rette der. Det er nogle penge. Største der. Der er noget i kratten. Det der bord der. Som en større mand. Så kan jeg lave hjemmeleje derude og noget. Og det er hernede af. Her, lidt der langt ude ved den der vindmølle og sådan noget. Så bare lidt mere til venstre. Det er det derude. Nej, det er derude. Dernede, der er så lidt stor. Men der er lidt bumpet, så det bliver nok lige mit telefon med filmen. Og det er her vi på Boldmarken, hvor man spiller rimelig meget fodbold, når man lige hygger. Så Det er bare for. ja, det er her, det er fra hovedet. Så kan I sige, at jeg laver. Du får den ud. Ja. Prøv lige at gå derud. Fuck, det er vådt. Ja. Derude skal vi lige ud. Fordi der er bare en jakke. Ja. Hvad er det, der har været her? Så kan vi lige sidde og chille her. Ja, rimelig hyggeligt. Så. Ja, men skal vi gå lidt mere ned ad den der gade? Vi skal også rigtig have redigeret vores fodboldvideo her. Men det kunne vi ikke rigtigt, når vi skulle lægge den på YouTube. Så skulle vi lige alt muligt andet. Vi er ikke så gode til det. Så husk at skrive ned i kommentaren, hvad vi skal gøre, hvis vi kan redigere den inde på YouTube eller noget.
med en der elbokstav. Ja. Og så med den der traktor over i skældingen. Ja, vi kan lige prøve at gå over til den. Fordi jeg er kommet så meget over ved skæmmingen. Derovre ved Kender. Ved Lundemand. Der står gården herfra derovre. Der er sådan en boks. Den der. Og traktor for at lige her. Traktor. Ja. Men hvad er den overlevet? Ja. Det er dernede. Lige her. Vi går ned og til gadekæden eller noget. Nej, der er måske lidt for langt. Så vi lige se. Så er der en masse huse der. Og så, vi har også, det kan måske også godt være, men der er nok ikke så stor chance for det, at vi måske kan lave en gamer-kanal. Men vi laver bare gamer-videoer på vores almindelige kanal. Der er de ved at tage min iPad. Men lad os slutte videoen af lige om lidt. Så som sagt, så kommer der nok snart Harbo-video, hvor vi skal skyde æbler. Så det er rimelig fedt. Og der er den her by på Lyngby. Jeg tror ikke, det er en by, men jeg er over at sove sammen også. Det er derfor, vi godt lige tænker os at lave lidt YouTube her. Så det er nok lidt svært at finde. Fordi at den er, jeg har ikke nogen abonnenter, som sagt. Og det kunne være dejligt, hvis vi kunne se den. Og hvis der bare, hvis der er 10, så jeg skal ikke sige 7, der ser den på 3 dage. 7, der har set mig på 3 dage, så laver vi den. Ja. Så vi slutter lige videoen af herovre. Ikke? Ja. Vores kanal først så hed den The Two Legends, men den var så men det havde vi ikke sådan noget på alligevel. Så nu hed den Tobi og Arne. Der var et par, der likede og vi fik lidt subscribers. Det kunne være fedt, hvis vi fik det. Men det her, det som sagt, det bliver nok ikke sådan godt endnu. Afslutte med. Som sagt, det bliver nok ikke vores bedste video det her, fordi at når vi går, så krumler min iPad lidt halv, så ja. Så nu holder Arne. Ja. Easy. Ikke noget spiller. Ej. Det er over i det hvide hus, du kan se derovre med et tag der. Vi ses, så husk at subscribe og abonnere og kommentere det der. Ja, vi ses. Hej.